Orden, Moment, Moment, Ort, Moment, Handel, Ablauf. Yes! Das ist er, der Bergwürfer. Da der Ross ist einer, den wir auf der Bühne ab. I skal slappe lidt af nu. I skal omstille til noget andet, og derfor
Hvis I har noget forfriskning med frugtår, så får I 10 minutters pause til at gå op og tage det og få slappet af. Så skal vi til at starte på det. Den bliver hernede i nærheden, men der er det blot væk. Bye.
I må ikke løbe frem på de 16 meter, så I står nemlig ned, men I må godt tage det hele op. Nu er jeg klar. Yeah!